It was a warm, beautiful day in the early evening. There he is. In Butler Township, in the great Commonwealth of Pennsylvania. Den 13. juli 2024 sendte den kun 20-årige Thomas Matthew Crooks en byge af kugler afsted mod den forhenværende amerikanske præsident Donald Trump til et rally i Pennsylvania. Trump slap med overfladiske skrammer og lyden i behold. I had God on my side. I felt that. Han er blot en i en lang række amerikanske præsidenter, der har været udsat for attentatforsøg. Attentatforsøg, der bliver fatale for fire af dem. Abraham Lincoln, James A. Garfield, William McKinley og John F. Kennedy. Vi har en ekstra udsendelse. Præsident Kennedy er i aften død efter et attentat i Texas. Hvis massivt mediedækkede mord sendte chokbølger gennem verden. Men mordet på Kennedy er hverken første eller sidste gang, at et politisk attentat har skrevet sig ind i verdenshistorien. Her er tre attentater, der ændrede historiens gang. I 1994 har en blodig borgerkrig raseret i det centralafrikanske land Rwanda i fire år. Fronterne er trukket op mellem oprørsgruppen Rwandas Patriotiske Front, eller bare RPF, der primært består af eksile fra mindretallet Tutsierne og de Hutu-dominerede regeringstropper. Krigen er kulminationen på årtiers etniske spændinger mellem de to grupper, Hutuerne og Tutsierne. Unge Hutuer bliver opildnet af aviser og den populære radiostation RTLM, der spreder systematisk propaganda, der demoniserer Tutsi-mindretallet. Året forinden, i 1993, har Hutu-præsidenten Juvenal Habyarimana og RPF ellers underskrevet en skrøbelig fredsaftale. Nå, oublions la guerre et recommençons. Il n'y a plus le FPR. Frère Andrew comme moi, nous avons signé les accords, nous avons travaillé ensemble. Nous avons marché ensemble, fait le voyage commun. Der har vakt stor utilfredshed hos ekstremistiske Hutuer. Men utilfredsheden med Juvenal Habyarimana og fredsprocesserne bliver kortvarig. For den 6. april 1994 bliver hans fly skudt ned over Rwandas hovedstad Kigali. Alle ombord bliver dræbt. Det er uklart, hvem der sender missilet afsted. Men præsidentens død bliver en katalysator for det folkemord, der begynder samme aften. For straks opildner radiostationen RTLM Hutuerne til at begynde udryddelsen af Tutsierne, der bliver beskyldt for at stå bag nedskydningen. Ved folkemordets slutning kun 100 dage senere har over 800.000 tutsier og moderate hutuer mistet livet. En ting er, at 800.000 mennesker er blevet slået ihjel i en relativt lille befolkning. En anden ting er, at der er 800.000 andre mennesker, der har slået dem ihjel. Så der er jo ingen mennesker, der er uberørt af det. Og derfor kan det sgu godt være lidt svært bagefter at sætte sig ned og holde en fredelig fest i forsamlingshuset, når man ved, at naboen har været med til at slå moster Oda ihjel. Og man kan sige, at på mange måder, så Rwanda kæmper stadigvæk med det her. De har været dygtige til at tale om, hvordan man løser problemet. Men grundlæggende, så er det et sår, som det kommer til at tage århundreder at komme ud over. Året er 1993. Efter månedsvis med hemmelige forhandlinger er en aftale mellem Yasser Arafat, der repræsenterer PLO, den palæstinensiske befrielsesorganisation, og Israels regering med premierminister Yitzhak Rabin i spidsen, klar til at se dagens lys. Med den første af de såkaldte Oslo-aftaler er de stridende parter blevet enige om, at PLO anerkender staten Israel, og at Israel vil anerkende PLO som forhandlingspartner på vegne af Palæstina. I aftalen får palæstinenserne også et begrænset selvstyre over dele af det besatte Vestbredden og Gaza. Fred mellem Israel og Palæstina synes for mange inden for rækkevidde, men under overfladen ulmer utilfredsheden. For mange palæstinenser føler slet ikke, at aftalen med Israel er vidtrækkende nok, blandt andet fordi den ikke sikrer palæstinensernes ret til en selvstændig stat. Kritiske røster er også svære at overdøve i Israel, hvor en gammel kending, Benjamin Netanyahu og hans Likud-parti, er blandt de mest udtalte kritikere. It's peculiar that the government, seeing all these infractions, all these violations of the PLO's commitments, goes on to create the foundations of a much larger PLO entity on the borders of Tel Aviv, Haifa and Jerusalem. Alligevel falder den anden del af aftalen på plads i september 1995. Men glæden er kortvarig,
for ved en fredsmarch i Tel Aviv til støtte for Oslo-aftalerne, godt 2 måneder senere, bliver Yitzhak Rabin skudt. Attentatmanden er den kun 25-årige israelske ultranationalist Yigal Amir, der er modstander af fredsprocessen med palæstinenserne. Han mener blandt andet, at bosættelserne på Vestbredden er israelernes bibelske ret. Benjamin Netanyahu er blevet beskyldt for at have oppisket den stemning imod fredsprocessen, der inspirerede til mordet på Yitzhak Rabin. Han har sagt, at en fred forhandlet af Arbejderpartiet vil lægge Israels sikkerhed i Yasser Arafats hænder, og at en palæstinensisk stat vil bringe staten Israels eksistens i fare. Året efter bliver Benjamin Netanyahu valgt som Israels nye premierminister, og freden synes endnu en gang umulig at opnå. At der er modstand mod fredsprocessen, det behøver man fandme ikke være historiker for at kunne se. Så man kan sige, det at Rabin bliver slået ihjel, det er i virkeligheden et symptom på, at nu er fredsprocessen kommet så langt, at alle dem, der hellere vil se blod, de er nødt til at gøre et eller andet. Rabin havde uden tvivl været en gevinst for processen, og måske var nogle ting blevet lettere, men konflikten var dybest set ikke klar til at blive løst. Og efterhånden, som den ene intifada tog den anden, og den ene angreb på Gaza og Vestbredden tog den anden, jamen så krakelerede hele processen frem mod det totale kaos, som vi kan se i Israel-Palæstina i dag. Det politiske klima i Europa i starten af 1900-tallet er mildest talt anstrengt. Mellem Østrig-Ungarn og Serbien går bølgerne højt. For nationalistiske serbere raser over, at Østrig-Ungarn har annekteret Bosnien og Herzegovina i 1908. Samtidig er Europa nærmest splittet i to. Tyskland, Østrig-Ungarn og Italien på den ene side, og Frankrig, Rusland og Storbritannien på den anden. Og Serbien har tætte bånd med Rusland. Så da Østrig-Ungarns tronarving Franz Ferdinand og hans kone bliver skudt på klodshold af Gavrilo Princip, en bosnisk-serbisk nationalist i Sarajevo, hovedstaden i Bosnien og Herzegovina, bliver en kædereaktion af dimensioner sat i gang. Østrig-Ungarn øjner muligheden for at slå ned på de serbiske nationalister ved at stille Serbien et drakonisk ultimatum med en række ufravigelige krav. Serbien godtager en række af kravene, men det er ikke godt nok for Østrig-Ungarn, der med Tysklands velsignelse erklærer krig mod Serbien i juli 1914. Det får Rusland til at mobilisere sin hær mod Østrig-Ungarn til forsvar for Serbien, hvorefter Østrig-Ungarns allierede, Tyskland, erklærer krig mod Rusland og senere Frankrig, der jo har allieret sig med Rusland. Og da Tyskland invaderer det ellers neutrale Belgien for at indtage Frankrig, går Storbritannien i krig for at forsvare Belgien, og sådan fortsætter det. Og på grund af de stridende europæiske landes alliancer og kolonier verden over, eskalerer krigen lynhurtigt. Mordet på Franz Ferdinand er et af verdenshistoriens største fuck-ups. Det eneste, der er et større fuck-up, det er konsekvenserne af det. Altså, krigen i Europa, første verdenskrig, starter ikke på grund af det her mord. Det gør det ikke. Det starter, fordi der er en grundlæggende interessekonflikt imellem forskellige europæiske lande. Og alle de her konflikter, de gør, at der kommer en krig, en tysk-fransk, tysk-engelsk krig, det er uundgåeligt. At det så bliver lige på den dato, det starter, og det er lige på den måde, det kommer til at foregå. Det skyldes måske nok attentatet, men krigen var kommet under alle omstændigheder. Det er jeg overbevist om. Over 30 nationer bliver involveret, og ved krigens slutning i 1918 har mere end 8 millioner soldater mistet livet. Det er desuden estimeret, at helt op til 13 millioner civile dør under krigen. Altså helt grundlæggende kan man sige, at hvis et attentat skal ende i den der katastrofe, så kræver det andet end attentatet. Du er nødt til at have den der konflikt udenom, som ligger lige på kanten af at eksplodere. Og så bliver det anledningen til de ting, der kommer bagefter. Så jeg tør ikke endelig udtale mig om det, men hvis Trump var faldet om den der dag, så var han blevet en held for det højreorienterede USA i umindelige tider fremover. Man ville have fået et symbol, man kunne samles om, og det kunne måske ikke nødvendigvis til november have udløst ballade, men på længere sigt, så ville en right-wing martyr have været en katastrofe for USA.